Torsdag den 26. marts her i 1998, der kan man opleve Michael Falch alene på scenen, og det sker i Ringsted Kongresscenter. Man har jo kunnet opleve dig, Michael Falch, i mange forskellige sammenhænge igennem tiderne, men aldrig før som solist på scenen. Hvorfor skal det ske lige nu? Ja, hvorfor mon? Nej, altså, jeg er i gang med et nyt album, og har gået her hele efteråret og skrevet på nye sange. Og jeg mener selv, jeg er ved at være sådan 3/4 af vejen. Men det er som om, nu har jeg, udover en enkelt aften, hvor jeg stak til Slagelse og sang lidt med hos Poul Krebs, så har jeg sådan set gået hjemme og passet mine sange, ikke? Og jeg synes lige, jeg trænger til at komme ud og se landet og få luret lidt, inden jeg gør den helt færdig. Er det den sidste inspiration til det nye album, der skal ind der? Det er det sådan set min skjulte bagtanke også at få det ind, ikke? Og samtidig så er det jo selvfølgelig det her med at optræde helt akustisk og uden hjælpere. Det er jo noget, man har gået med i mange år som sådan en lille hemmelig drøm. Fordi jeg kun har prøvet sådan en større bandsammenhæng med mine egne ting. Så nu jeg bilder mig ind, jeg tør nu. Ja, du er blevet en voksen herre i mellemtiden. Jeg skulle gerne være vokset på en eller anden måde, ja. Hvad er det så, at vi kan forvente af en Michael Falch som solist på scenen i forhold til den Michael Falch, vi kender fra Malurt og for øvrigt også som solist på plade? Jo, altså, det er jo selvfølgelig meget spinkle udgaver af mine sange gennem alle årene. Fra det tidligste Malurt og her frem til stævnemøder. Og så regner det også med, at jeg vil spille nogle af de helt nye, ikke? For at se, hvordan jeg har det med dem, og hvordan publikum måske får det med dem. Så det bliver altså sådan et godt mix af nyt og gammelt. Ja, det gør det nemlig. Men det må også være lidt af en chance at tage. Jo, men på den anden side, altså, det er jo også det, der gør det spændende. Og altså, i det øjeblik, man bare accepterer, at der er man, og kører et eller andet helt stabilt gentagelse af sig selv, så jeg kan ikke holde ud. Jeg trives ikke med det. Jeg har det bedst med at føle, der er noget på spil. Og det føler jeg, der er med det her. Mm-hmm. Jeg må sige, mange af de sange, du har lavet, der er jo godt med rock og rulle i. Egner de sig sådan til det akustiske? Ja, det er sjovt, altså, når nogle af dem, man skulle forestille sig slet ikke kunne fungere på en akustisk guitar, de har en enorm styrke. Altså nu Spøgelser for eksempel, som sang, ja. Som er sådan buller og tordenrock nærmest. Altså, den har jeg det meget fint med i den her version. Så går du derhjemme og arrangerer lidt om på dem, eller hvordan? Ja, det må jeg gøre jo. Fjerner alle soloerne for eksempel. Ja, det gør jeg. Jeg er jo ikke virtuos. Det er jo ikke Corneros klassiske guitar, vi kommer til at høre. Det kan jeg godt forsikre. Og jeg ved jo ikke, altså selvfølgelig er det er jo også en form, som gør, at man nok vil fortælle lidt mere, end jeg plejer at kunne gøre. Der skulle være et par røverhistorier, der kunne fortælles, når der bliver ro mellem numrene. Så du vil simpelthen, du vil også tale lidt til dit publikum? Hvis jeg tør, ja. Det håber jeg. Det håber jeg, der bliver mulighed for. Michael, man har jo her i de seneste uger, det er jo faktisk et par måneder, kunne opleve dig på TV2 i noget helt andet end musik, nemlig Karrusel. Ja, flink fyr, ikke? Jo. Det må man nok sige. Ja. Hvordan er din følelse for nu at forlade musikken lige et øjeblik? Og for scenen der? Ja, bare det sker sjældent. Altså, der var nogle år, hvor der var for meget kog på, både med film og plader og turné. Altså, det med film, det er enormt. Det er selvfølgelig virkelig, det er jo dejligt, at nogen mener, de kan bruge mig. Og nu til den her rolle i Karrusel var det jo forrygende endelig at få lov at spille en rigtig usympatisk, ubehagelig type. Det var enormt. Det var lidt perverst måske, men jeg synes, det var meget interessant. En fyr, som selvfølgelig ligger langt fra dig selv. Meget langt. Ja, jeg håber i hvert fald, at jeg også er lidt anderledes end den type. Michael, nu sidder jeg her med koncertplanen, og det nærmeste, du kommer Slagelse, det bliver jo så Ringsted den 26. Jeg kan ikke finde København nogen steder. Jeg ved, du flyttede på landet. Er du blevet så meget ude på landet, menneske? Er du simpelthen ikke ved at spille i storbyen? Jeg vil ikke. De skide københavner. Nej, det er simpelthen... Da Aarhus Musikkontor, som planlægger altså alle mine koncerter, og altid har gjort det. Jeg har givet dem en periode, hvor jeg sagde, at jeg kunne overskue det her, ikke? Og der var København sgu ikke hurtigt nok. De er slet ikke så hurtigt derinde, som man skulle tro. Så det må vente til en eventuel anden gang, hvis der bliver en anden gang. Ja, det ved man jo aldrig. Det er altså... Foreløbig er det den her ene, men altså...
man kunne måske gå ind og blive forelsket i det, altså, det ved jeg ikke. Hvis nu du falder for det her, nu er det jo første gang, når du skal ud som solist på scenen. Er det sådan, at man måske i fremtiden vil kunne se dig trække i den retning, hvis du altså får smag for det, og publikum også får det? Altså, det kunne jo være, hvis nu det kunne gå, så ville det være fantastisk at kunne gøre det en gang imellem ved siden af. Men altså, jeg vil ikke kunne undvære også at være en del af et rockband. Og den næste plade bliver jo også altså ganske elektrisk. Jamen alt lige må det jo næsten være nemmere. Altså, der er ikke så mange. Der er ikke så mange andre, man skal arbejde sammen med, og få det hele til at passe sammen med. Det er noget lettere at tage beslutninger, det må jeg indrømme. Gitaren på nakken, og så afsted. Det er meget, meget, meget enkel form. Det er spændende at prøve det, synes jeg godt nok. Det er det. Dit nye album, som du så forhåbentlig får noget inspiration til på den her lille, skal vi kalde det, miniturné. Ja, hvis folk ikke opfører sig ordentligt, så ender de jo altså mere. De kommer med en sang, ikke? Ja, den er jo ikke skrevet færdig. Nej. Hvornår kan vi vente det nye album på gaden, tror jeg? Jeg håber så, at vi kan indspille hen over foråret, sommeren, så det kan komme ud i september, deromkring. Michael Falch, jeg vil sige dig tak for den her lille snak, og så vil jeg ønske dig held og lykke på din lille solo på scenen-turné rundt omkring i det ganske land. Tak for det. Ja, tak skal du have. Ha' det godt. Hej. Hej, hej.